Vi kunne jo få nogle håndværkere til at gøre det. Hvad siger du, håndværkere? Nej, ellers tak. Det tager 100 år med dem. Jamen, skal stadig hurtigere, end hvis du selv gør det. Ja, ja. Vi skal til gengæld bruge en liste derop. Prøv nu at se her. Der står, de monterer det hele. Måske var det noget. Som ny dansk landstræner. Men i dag kom det frem, at de ikke havde clearet kontrakten med hans tyske klub Bayer Yrdingen. Dag, jeg skal bare lige... Hvad er gået galt? Det er jo en fejl. Vi må nok erkende, at det er lidt uheldigt, det der er sket. Jamen, bliver Horst Wohlers ny dansk landstræner? Nej, det gør Horst Wohlers ikke. Nej. Hvem bliver det så? Der er kun 3 uger til den næste kamp. Det er rigtigt, ja. Så, og det betyder også, at vi arbejder i døgndrift i øjeblikket. På et tidspunkt var Richard Møller Nielsen favorit til jobbet. Er han stadigvæk et emne? Altså, Richard, han er jo en erfaren træner, så det er jo klart, at han er med i vores overvejelser. Det er han. Du siger nej, hvis de spørger. Er der andre emner? Hører du? Vi har haft... Du siger nej? De skal ikke tro, de kan sige nej til dig først, og så kommer rendende bagefter og få dig. Du sagde også nej første gang, jeg spurgte dig. Jeg mener det altså, det kan de sgu ikke. Du tager det ikke. Ah, nej, selvfølgelig ikke.